Jeg kan ikke huske, og jeg er en gammel mand efterhånden, at jeg har haft så meget håb og forhåbning i mit liv, da det arabiske forår bankede på døren. Folk talte om demokrati, folk talte om menneskerettigheder. Det var så meget, der pegede i den rigtige retning. Og så derfor gik jeg og gik mange mennesker ind helt hjertet i det her. Og jeg er stadigvæk ikke helt fortrudt det. The revolution. I think it's bullshit. Jeg har med ej. Ved han, du er homoseksuel? Ej, det er det. Langt fra. You and I, we should go on the side of the people. Please, don't give me lessons. No, I'm not. Fuck you and your lessons. Menneskerettigheder for de fleste er sådan en abstrakt ting, fordi I siger, at i Danmark, der lever vi bare så godt. Men menneskerettigheder kan være alt. Altså fra retten til at gå i skole. Mange piger har ikke ret til det, men også retten til at arbejde under anstændige vilkår. Menneskerettigheder er summen af alle de regler, som de fleste mennesker, anstændige mennesker, antager for at være givet. Vi i Danmark har svært ved at gennemskue, hvad der foregår i Mellemøsten. Især de daglige krænkelser, som mange lider under. Det er en af mine vigtigste opgaver at være vidne og fortælle det, jeg oplever til danskerne. Vi er i Kairo, og vi skal til Shubra for at deltage i en demonstration, der markerer et årsdag for nedslagning af kristne demonstranter. I Egypten startede foråret som en folkelig opstand for frihed, men i takt med, at islamisterne får magt, stiger min frygt for, at de 8 millioner store kristne mindretal bliver undertrykt. When the Arab Spring started in Tunisia, of course, my generation and every other generation was so excited because we thought the real thing has arrived at last. And you know, we have been working for many, many years, for at least for the past 50 years, people have been wanting change. And it was very exciting. Skal vi ikke få en af demonstranterne til at tale med os? أنت كنت بالمسيرة؟ Yes, you have been here. بس عشان أقول لك أعمل ليك وأنت لا تملي ولا تحكي، كل واحد يحكي حرية التعبير، هو بيحكي. أوكي؟ البلد مش حاسس إنه ولا الأخبار ومجزرة اللي صارت بمسبيرو بتبين كيف وضع الأخبار كثير سيء في مصر ولا لا؟ لا هو الأخبار الوضع مش سيء ليهم. أوكي؟ لا أنا بقولها لك عن صراحة ومعاشرتي لمسيحيين كتير. ازاي مش سيء؟ لا طبعا الوضع سيء. بعد إذن حضرتك. لا الوضع سيء. لا قولي لي لو سمحتي اسم واحد في أمن الدولة أو الأمن القومي الجديد. أنت حضرتك بتكلمي بناء على بتصير على المظاهرة اللي حصلت من سنة والشهداء ماتوا فيها ولا بتصير دلوقتي على وضع مرسي؟ الاثنين واحد. أنا مش شايف أي تغيير. مش شايف أي تغيير. Jeg tror, jeg tager alt for mange chancer. Men inderst inde, fordi jeg har oplevet meget ofte, at diktatorerne har overlevet i de arabiske lande, fordi systematisk har de lagt en linje i sandet. Og de fleste i de pågældende lande har valgt at stå
100 meter væk fra linjen, for at være på den sikre side. Jeg synes, at man inden for fredelige midler skal gå op til linjen. منظم للأقباط في مصر ولا لا؟ نعم من فئات معينة وليس هل هي الفئات الحاكمة ولا الفئات؟ نعم الفئة الحاكمة المتشددين دينيا اللي بيتخذوا من الدين تقبل الآخر، لكن الغالب وإن الدولة دلوقتي راحت على اللي بيحرضوا على كده. لا احنا قلنا ليه بتدوا صورة وحشة عن البلد بتاعتنا؟ ليه حبيبتي؟ ليه بتقول كده؟ احنا مسيحي ومسلم كله ايد واحدة. يا حبيبتي ايه عم نقول احنا؟ ما هيدي هيك المظاهرة. احنا اهلا بشعب مصر. ايه يا حبيبتي انت انا اللي سألته سؤال واحد بسيط، شو رأيك باللي حصل بمسبيرو؟ هذا كل اللي قلته. ايوه. Det er jo mærkeligt. Vi sidder i en demonstration, som har med solidaritet med muslimer, med kristne, der bliver slagtet, fordi de er kristne. Så lige pludselig kommer der folk til, at de stadigvæk der og følger mig. شو مشكلتكم شباب؟ تخبروني شو مشكلتكم؟ شو في؟ ممكن بس بعد اذنك ما تسجلش؟ طيب حبيبتي ما انت احنا شو عم بعمل انت؟ شو انت شو صفتك؟ انت شو صفتك؟ ايه مشكلتك انك تتعرض على الضابط هي كأوديك الانفع مومنت الانتمولتي على ان دي هم مخالفين هذا حر يحكي عن المشروع. Jamen, jeg ved det ikke, fordi jeg stillede de der forbandede spørgsmål. Det er dem, der kommer dernede, er det ikke det? Det er så. مساء الخير. Son Noor, gotta be careful, man. Yeah. I was living in America. This country's fucking crazy. But to be honest with you, this country's no good. We're talking in the demonstration with people who are coming there to show their solidarity with the Christian demonstration. And then when we ask a question about that the Christians are being persecuted, it's incredible. Yes, the revolution, I think it's bullshit. Because, well, the president that we have right now, I think that he has somebody behind him that he has to listen to. You know, it's not like he's making his own decisions from his head, you know, it's somebody else's head that he's following. Officielt påstår den islamiske regering, at religionsfrihed er sikret. Men det nye styres behandling af kopterne afslører afstanden mellem snak og virkelighed. Derfor har jeg arrangeret, at vi mødes med en islamist. Man får orange juice. Vi er ved at forberede os på et møde med en islamist, der hedder Kamal Habib. En af de mest anerkendte islamister i landet, som har været i fængslet under Mubarak, og som blev løsladt efter revolutionen. Kom ind, تفضل. حاول ما تطلع على الكاميرا حبيبي. السلام عليكم. Welcome in Egypt. Thank you. In New Egypt. A new Islamic Republic. 30-40 سنة تقولون الرجوع إلى الإسلام سيؤدي إلى نهضة هذه الأمة. صح؟ نعم. لكوين هالأمة أحيي قدامك. أغلب النساء متحجبات ومتنقبات، أغلب الرجال ملتحين وموشومين. هل هيدي حركة تطورية اجتماعية أم حركة تخلفية؟ الآن المنطقة مرت بموجات. كويس؟ موجات. Jeg kan tydeligt mærke, at jeg fik ham til at komme på udbanen, fordi han skulle komme her og fortælle mig, hvor smooth og mainstream islamismen er blevet. Ikke? Jeg بفهمه منك. شو بينقص منك إذا امرأة حرة قررت تتجوز واحد منه مسلم. أنا مرة مسلمة بدي أتجوز واحد مسيحي. اسمع، ليش ما تنفعش؟ ليه ما تنفعش؟ أنا حريتي يا ريس ما تسمعني. هو ده النظام الإسلامي كده، لن يغير أحكام الإسلام. تغير دينها، أنت واخد بالك إزاي؟ خلاص تخرج من الإسلام وتتجوزه. أنت الآن تطرح مسألة متعلقة بالعقيدة
على العقل ما ينفعش. ليه هو دي شرع، العقيدة ده شرع يعني لا يجوز لمسلمة. افهمني بس، ربنا بيقول ايه؟ ولا تمسكوا بعصم الكوافر. يا سيدي اصلها مش منتشرة، ما هو مش فاهم. هو طبيعة الإسلام كده، فهمني. الإسلام يرى أنه يعلو ولا يعلى عليه. Du sidder med en mand, som siger til dig, at alle er lige, samtidig med, at islam er det vigtigste. Og så siger han til dig, at selvom det skal være en islamisk stat, regeret af islamiske lov, som skal gælde både for muslimer og ikke-muslimer, så er ikke-muslimer ikke diskrimineret. Hele det offentlige rum i Egypten er totalt aldeles farvet i islam. Der er ikke et lille bitte, selv træerne, hvis de kunne farve træstammerne i grønt og kalde det islamisk træstammer, så har de gjort det. Der er alt islamiseret. All these things that we have been dreaming about, we wanted that the Arab world at last will get rid of its dictators, but not have Islamic rule, not have Islamic brotherhood, you know? And then slowly we discovered that in Tunisia, in Egypt, in Morocco, in Algeria, even if they haven't done the whole thing, but it's obvious that the Muslim Brotherhood has been organizing themselves for the past 50 years. Jeg skulle tale om Egypten. Okay. Ja, det er også vigtigt. Hvis de havde de skoler, vi har, så var der nok ikke så meget ballade og uro. Hej. Hej, i lige mod. Og velkommen hjem på de strålende ude. Tak skal du have. Lige måde. Egypterne vil gerne have et demokrati, hvor deres social retfærdighed bliver imødekommet. Så det er det, vi glemmer, at Egypterne kom på gaden ikke kun for at kunne demonstrere og mod militærdiktatur, men også for social fremgang. Og begge to er blevet forsinket eller totalt udblevet. Og de begyndte at tænke, at måske muslims broderskab er ikke løsning for alle deres problemer, hverken de sociale eller de politiske. Og muslims broderskab har kun en dagsorden, synes de at være, og det er at konsolidere deres hold over magten. Så skal vi her hjem. SF's venstredrejning. Virkelig ofte får man en antiklimaks, fordi man kommer, man har forberedt sig, man vil gerne sige noget, der er godt og sammenhængende. Der skal være en punchline i det her. Men meget ofte det er sådan, at de vil gerne have for mange ting på én gang. Altså tempoen skal altid skrues helt op. Jeg blev født i Beirut 1965 og voksede op under borgerkrigen. Jeg flyttede til Danmark i 1986, da krigen var på sit højeste. Det, der har præget hele min eksistens, har været en stærk bevidsthed om, at jeg står udenfor. Jeg er jo et mindretal af et mindretal. Jeg er palæstinenser og libaneser, men jeg er kristen baggrund. Og så er jeg oven i købet bøsser, og så kommer jeg til Danmark, hvor jeg indvandrer. Der er ikke et sted, hvor jeg kan komme og sige, ved du hvad, her hører jeg til flertallet. Det her, altså rent fysisk, altså den her jord oven på den, var der min barndomsgade, men sådan så det overhovedet ikke. De her alle sammen byggerier, og selv gamle byggerier er blevet sådan revamped, de er blevet fornyet på en måde, så man ikke kan genkende det. Der er kun 2 eller 3 bygninger, der er tilbage. Og her levede jeg under borgerkrigen. Det var en af de mest spændende og mest intense periode i mit liv, det må jeg indrømme. Der var ikke en dag, hvor der ikke kom bomber og sprængninger. Og det var også lidt ned her ad gaden til højre, hvor jeg for første gang blev medlem af en milits, der hedder The Democratic Front for the Liberation of Palestine. Jeg var 14 år gammel.
Hej mor. Hej. Hej حبيبتي. ساعدني عليك يا زلمه. مامي تعبانه. ليه تعبانه هيك؟ تعبانه. ليه تعبانه؟ كلاتهم يومين ورايحين. ها 2 dage, og så er du tilbage i dit elskede Danmark. Vi er i hjertet af det maronitiske kristne bjerge i Libanon. Det er det, jeg kalder de kristnes sidste ståsted i Mellemøsten. Og min mor stammer herfra. Hun er født i den her lille landsby. Og det her gamle hus, det her er over 100 år gammelt. Det er her, hvor min mor voksede op, i det her gamle hus. Det her er et sted, som er beboet af simpelthen for mange smerter for mig og min familie. Vi blev mere eller mindre bortdrevet herfra. Og landsbyen kan ikke lide hende. Og de chikanerer hende konstant. Jeg tror, det arabiske forår har sat nogle kræfter fri, som ingen har anet omfanget af den forandring, de vil medbringe. Vi har alle sammen haft en fornemmelse af, at islamisterne kan være stærke, men altså de er stærkere, end vi har troet, og der er en afgrund af frustration og had i de arabiske masser, som vi er ved at vidne til her i øjeblikket. Det virker ikke som om demokratiet har vundet revolutionen. Og i Syrien kan man frygte, at det går helt galt. Independence in the Arab world came in the 40s. Some countries became independent in the 60s, some in the 70s. So independence is new. So the whole concept of democracy and the freedom and social justice is European. Maybe the Arab mind is alien to these modern concepts. What happened in Europe in 1848 and what happened in France in 1789 is a complete radical social upheaval. It might not happen here with the Arab Spring. We don't have a Jean-Jacques Rousseau. We don't have a Voltaire. We don't have a Kierkegaard. We don't have Jean-Paul Sartre. Tariq Ramadan, and we have all these Muhammad Sarhan and all these Islamists who are talking to these masses who are headless. Nobody brought yet a comprehensive philosophy in a solid framework of analysis, which takes the social dimension into consideration. The question is not only political. شو هربتي منا؟ لا ما وصلت قبلكم، شوف لو شفتوا معي بالسيارة. الاشياء الموجودة كرسي هذا كثير حلو. Nidal Ashkar er en kristen libaneser og en kendt meningsdanner i hele Mellemøsten. Hun har indvilget at tage en snak med mig om konflikten i Syrien og om det arabiske forår. In France, it was planned with intellectuals, with Voltaire, with all these people that wrote before the revolution. They knew what they wanted. In Russia, they knew what they wanted. Every other revolution. In Spain also. So what happened in the Arab world is really a mess. Now, when we go back to Syria, Syria is completely different. In Syria, they had a policy to stand against Israel. I'm against Israel. And I'm against every European country that has been sending weapons to Syria. All of them. It is so important for me to feel that these people, this resistance, will always be fighting against Israel. This is what the West don't want us to say. You must understand, for us, Palestine is a priority.
So it justifies everything. It doesn't. Of course, it does. Justifies Everything. I even accept to go back in time 100 years. I don't care. I am with the Syrians and with the Iranians because they are backing the resistance against Israel. You and I, we should go on the side of the people. Don't teach me what to do, No, please. I'm asking you. Please, don't give me lessons. No, I'm not giving Fuck you and your lessons, I tell you. I tell you this frankly and in front of a camera. I don't care a fuck about your ideas. At all. Look, they said we are going to the Arab Spring, the West. They were very happy. Look what happened. Look what happened all over the Arab world. They made a mess. Kvinden er over 70 år gammel, og hun er teaterchef, hun er Libanons førende skuespillerinde. Og du kan se igen, hvor hun kan tillade sig at bryde ind hver høflighedsnorm. Det er, når hun kan tillade sig at tale om den store fjende, det er Israel og Vesten. Det er jo derfor, at Israel og konflikten omkring Israel er så central. Fordi den har været brugt systematisk for både at terrorisere enhver nytænker, enhver ægte krav om demokrati, og for at legitimere de her forfærdelige diktaturer. Først var de sekulære diktaturer, og nu er vi ved at få islamisk diktatur. Det er utroligt. Kom. الثروة النظامي الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الله أكبر. Syrien er faktisk det mest ekstreme eksempel på det arabiske forår. Man har fået et godt arabisk forår med fredelige, sekulære demokrater på gaderne i første måned, efterfulgt af islamiske militsfolk, som har overtaget revolutionen, samtidig med, at vi har et regime, som stadigvæk er ved magten. Hvad er det, der driver syrerne så langt ud, at de er villige til at dø for den her demonstration? Desperation. Og vi andre sidder der med hænderne i skødet. Det, der mangler, det er jo den form for sympati og solidaritet, som vi burde give de her araber, fordi de er vores medmennesker. Syrien, helt ærligt, der er det virkelig svært at være optimist, fordi det er svært at få øje på the good guys. Det er svært at få øje på nogen, som både har troværdighed og som har udsigt til på nogen måde at vinde. Da opstanden kom i Syrien i marts 2011, var den tydeligt inspireret af, hvad der var sket i Egypten og Tunesien, og folk havde de samme krav. I begyndelsen faktisk mindre krav om, at de gerne ville have mere medbestemmelse, men da regimet slog meget hårdt ned, så kom alle disse demonstrationer, fredelige demonstrationer, som krævede ægte reformer og egentlig en overgang til et demokratisk styre. Det reagerede regimet på med meget stor brutalitet. Jeg frygter det virkelig efter det, jeg har oplevet i Egypten. Jeg tror, det bliver væsentligt værre. Jeg bliver nødt til at sige i øjnene, at der er en far. Hvis de her islamister kommer til magten, hvis vi ikke samarbejder med de rigtige mennesker i Mellemøsten, og hvis vi ikke træder i karakter, så er jeg bange for, at vi får en ny Iran. Det hele er ved at blive voldsomt islamiseret, så det gælder om at styrke de andre kræfter, fordi islamisterne får våben fra Katar og Saudi-Arabien, mens de liberale, som var meget, meget stærke for et år siden, de bliver langsomt svagere, fordi de ikke leverer beskyttelse. And we need to force ourselves to say to ourselves that we have to do something. Hi Jens, det er godt, du kunne komme. Hej, Jens Launtofte, he's a journalist. Vi er på vej til Tyrkiet, men det skal du ikke sige til nogen andre. Nej, du skal til Tyrkiet og til Libyen, ikke? Jeg vil gerne komme ind i Syrien, og jeg vil gerne komme ind og sige, hvordan jeg kan hjælpe. Nogen skal komme ind med oppositionen og tage ind over grænsen ulovligt? Ja. God idé. Nej. Det ser virkelig sort ud i øjeblikket i kraft af, at de mest formørkede kræfter synes at sætte dagsorden. Men det er ikke en pessimisme, der gør, at den overbeviser mig om, at jeg ikke skal støtte de her mennesker, fordi jeg synes, så længe de er i krig med den diktator,
som mener ved at sætte nye standarder i forhold til krigsforbrydelser og forbrydelser mod menneskehed. Jeg gik rundt for at finde ud af, hvad der er i den her by. Og så skulle jeg lige opleve kirkerne og så videre. Og lige i nærheden, der var der en af de artisaner eller håndværkssteder, hvor man stadigvæk dyrker silkeorm. Silke, som jeg har så købt i dyrdom. Før jeg skal ind i Syrien og blive måske myrdet, så synes jeg skal lige klæde mig i silke. Hallo? Hallo. Hi مامي. وينك يا لص يا محتال؟ أنا لا لص ولا محتال مامي، أنا بأنطاكيا. جيت لعنا بالترين بالباص بأي شيء؟ ماما أنا جيت بالطيارة لهون ومعي شو اسمه المخرج وطالعين على سوريا بكرة. أها. دير بالك على حالك. إيه ولا يهمك، jag ska nog pass på. Min plan er at smugle mig selv over grænsen og ind i Syrien, for at vise både civilbefolkningen og oprørerne, at vi i Vesten stadig støtter dem. Og jeg vil medbringe nogle humanitær hjælp for at vise, at det ikke bare er tomme ord. Vi skal til en café her i nærheden, hvor de intellektuelle oppositionskræfterne mødes. Og vi skal mødes med Abu Rahman, en tyrkisk superaktivist. كيف صحتك؟ بودرة هذه ايه صار ضرب طلقة من هون تمام فورا برش عليه تمام يعني حالة إسعافية مباشرة تخفف النزيف يعني. Det koster $40 per styk, og siden jeg ikke har det store budget, så skal jeg bruge det på det her, som er meget, meget eftertragtet i Syrien. Og man fortæller, at man har begrænsede penge. De kan ikke forstå det, ikke? Fordi de synes, man skal komme med mere. Men altså, jeg prøver at forklare dem, at jeg er alene om det her, ikke? Nu er vi på vej til en lokal hjælpeorganisation, hvor efter sigende vi kan købe det der blood clot. يلا مرحبا أنا زياد المعهد لمركز حقوق الإنسان وسأخذ معي بعض المساعدات كاميرات وكذلك الأمر سأخذ معي دواء هو هذا البلاد كويك كلوت. الدكتور عماد أخبرني إنه عندكم هذه المادة ما عندكم إياها أريد أن خلصت كلها الآن عندي لا يوجد قلبة واحدة من الدواء لكل الناس وبنفس الوقت عندما نتكلم مع السوريين والآن نتكلم معكم تقولون تفتقدون هذه المواد. هذا هو الغريب. هناك دول تقول أنها تبعث وعندما تأتي لترى أين الوضع على الأرض تجد أن هناك نقص في هذه المواد. صح ولا لا؟ ليس صح. نحن عندما نستلم أخي شوف يعني المشكلة إنه مو أنا في تصبر يومين أنا Nødhjælp, der skulle ende i Syrien, er åbenbart inde på det sorte marked på grænsen. Højst sandsynligt er det medicin, som skulle leveres gratis til syriske klinikker osv., hvor jeg skal til. Men altså, hvad kan jeg gøre? Jeg kan ikke tage til Syrien empty-handed. Jeg bliver nødt til at købe noget. Og jeg har skaffet noget af de bedste. Det er amerikanske soldater. Jeg tror højst sandsynligt, de har smuglet dem fra Tyrkiet, fra Irak. Det er amerikansk hæres egen medicinpakke. Jeg køber 20 for 1000. Og det er meget billigt, fordi han sælger mig dem til halvprisen. Og det tyder igen på, at det er faktisk, fordi de har været gratis. Okay. تمام؟ ايه تمام شكرا حبيبي شكرا. Nu skal jeg betale ham, jeg tror ikke, han vil have alt. Allahu Akbar! Når man griber til våben, og der ikke er stat, og der ikke rigtig er myndighed,
så kommer der til at ske alt muligt. Så begynder man også at plyndre hinanden, så begynder nogen at få de største våben, kidnapninger, man får krigsherrer, og man får almindelig lovløshed. Og det er en meget farlig situation, som vil brede sig ud over landets grænser, og som i øvrigt stimulerer de virkelig militante islamister. Det var tawhid. Allahu Akbar! Det er meget vigtigt, at den person, som du skal tage ind i Syrien med, at det er en ægte aktivist. Mareridt-scenariet er jo selvfølgelig den, at den person, jeg har kendt i snart 6, 7, 8 måneder, at det er en person, som faktisk samarbejder med regimet. Hans opgave er at smugle våben, men også mennesker. Hey, how are you? Ali? No one is here? Second floor. I was told that it was on the second floor. I'm سمعك القرآن. بدك أحلى هيك؟ كنت في صلاح الدين وكنت في السكري وكنت في الساخور وكنت في عنانو. نزلت لهم سيارات محمل سلاح. هدول معهم ملايين. ماشي؟ Jeg har haft kontakten i over et år. Og jeg har bemærket, at han bliver mere og mere islamistisk. I stigende grad, også på hans Facebook, kan jeg så sige, og kunne jeg mærke, at alt, hvad han foretager sig, er meget mere islamistisk. Ved han, du er homoseksuel? Nej, det er det langt fra. ليك رقبتي براسك انا امي قالت لي اوعى وكذا واخر هم امي لو بيعرفوا هيدا ونازلين يبعثوا له ميلات انه كل هالاسلاميين هاو ما بيصدقوا يمسكوا واحد مسيحي ويقطعوه حتت حتت. عم تفهم؟ ما حدا الا وعم بيقول لي انا قلت لهم ثقتي بهالشخص هذا ده بعرفه مستحيل كذا كذا. لا انا مثلك خالي انا متهم بالعلمانيه. اذا هذا كله متهم بالعلمانيه راحت علينا يا رجل، حيقولوا عني انا. يا رجل مجد؟ والله العظيم. منك اسلام جينوك لإلون يعني؟ شو لازم تعمل؟ تصير تدبح الناس خرفين هيك؟ لازم اخذ السلاح اعطيهم اياه يتحكموا في الناس. كلهم. Værste det er selvfølgelig, at der kan opstå krigshandlinger. Altså regeringen bruger jo både MiG-21 og 23 og hårdkanoner. Jeg tager ind til en af de mest hårdt ramte byer i Syrien. We are in a small village, Turkish village. Its name is Birniyaz. We're still in Turkey. Lige her 100 meter herfra, så kan vi gå ind til Syrien. Altså, jeg er kommet her for at gøre 2 ting. Først at bringe nødhjælp til syrerne, og 2 dokumentere de grusomheder, som foretages i Syrien. Altså, situationen er ret desperat, må man nok sige. Meget kaotisk. Since 3 days they don't have bread. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! De
forventer en stor kamp enten i løbet af eftermiddagen, aften eller i morgen senest. Og jeg kan se nu skyderierne. Jeg kan se skyderierne i Aleppo. وعم نشتري على حسابنا. Og det er بولوني عزمنا ارهابيين نحن اللي شايفنا سلفيين. لو نكون ارهابيين كان نحن نخلص من هذا اللي عندنا. نحرر غير هالبلد، عنا نحرر بلدنا. ما بدنا دواء، ما بدنا مشاكل، ما بدنا اكل حتى، بدنا سلاح بس. Only this area under authority of Al-Assad. Minna airport, helicopter get fly from it and shoot the people which walk in the street. Shoot everything moved. مش له هنا بصلية. قولوا علي بالله بسهلك. عم اصوركم يا شباب. على راسي حاجز للجيش الحر. الصحافة ماشية معنا مشان ايه؟ حبيبي لحقوق الانسان جاي مع موثق هون صحافة انسان يمشي مشان ونحن يعني صراحة ضحية مجتمع دولي أولاً وضحية بعضنا ثانياً. ما في حدا عم مد ايده إلنا. عملوا اعتصام، طلع المجلس الوطني يعمل اعتصام. يعمل مشنقة لحاله ويوقف على باب باريس، واشنطن، تركيا. لا كاس تشربها حلال الحرام. الناس طالعة كلنا. عشان هيك جاي بتموت مشان إبرة التهاب. ما أنا عشان هيك خلص أنت وشو اسمه كتيبة هون قدرت تحكوا مثل ما بدكم. ليه؟ واهم شيء الامان لهالولاد ولاهلنا ولحريماتنا، واهم شيء مستقبلنا يكون مزهر، وكل انسان ياخذ حقه في هالدوله، وكل انسان ينفذ ايش في باله وشو يشتغل عمله، مهم بدون اضطهاد او طائفيه. اشخاص معينين بتولوا السلطه، بتولوا المسؤوليه عن باقي الناس، وهن بيفرضوا عليهم كل شيء. بدي كل الناس تاخذ حقوقها بشكل متساوي. Sorry. Og jeg tror, vi tiltrækker for meget opmærksomhed, så vi må hellere komme i gang. Vi skal ikke være samme sted for længe. Vi risikerer, at den syriske hær opfanger os i den bil, vi kører rundt i. Problemet er, at vi sidder sammen i bilen med mange, som hver har deres dagsorden. Vi er på vej hen til en landsby i nærheden af Anadan, hvor vores partner her skal levere noget militærudstyr. Jeg har ikke noget med det at gøre, fordi det er den samme bil, der skal køre mig videre til en field hospital. Han burde vide, at vi ikke skulle være med. Hvad siger du? Han burde vide, at vi ikke skulle være med. Han er en skide dreng, jeg er ked af det. Det her behøver vi ikke at være med, og det er ikke vejen til Anadan, det her. De skal levere noget våben, de andre der, og være med. Jeg tror, du kender ham som nogenlunde. نحن يا حلب. يلا يلا. تشيك بوينت. بس حدا وقفك رشوا فورا. ليش نمشي قدام؟ نمشي قدام. بس امشي قدامكم يلا. ما معنا. يلا لاني ما معي غير مسدس. Okay, hvad siger du? Der, hvor vi har været for en halv time siden, er blevet bombet af den syriske hær. في دائرة أمان يعني هالقذائف ما بتوصل لنا. كان في عندهم حدا يا عمي عم يخبرون مين عم بيجي. بيعرفوا نحن قاعدين هون. ما الفكرة ما يكونوا عارفين مفكرين إنه
til hospitalet. Vi skal prøve at se, om de kan bruge den her medicin, den dyrebare medicin, som jeg har været. كان قاعد معنا هسه مشانات شو؟ حبيبي ادم بتقول لي عم بيقولوا لي انه هيدي اهم شغله موجوده وحقها $100 الوحده. لا انت عم تقول لي دكتور سرق لي راسي وسرق. Det er ikke engang den medicin, de har lovet mig, at det var. أنا هلا قاعد بمستشفى دانا والدم واصل للركب وجاي عم بعطي للناس هيدا شو اسمه الدواء الضمادات هودي كويك كلوت يلي حقهم $100 الواحد طلعوا شيش بس معقم. اخذ مني $1000 النصاب الحرامي وجاي لعند الناس اللي عم بتموت هلا 3 شهداء نازلين و8 هذا واخر شيء بياخذ مني مصاري وبيعطيني ضمادات. يا عمي استحوا يا عمي عيب. Ja, hej. Det er virkelig den mest depressive oplevelse, jeg har haft. Der mangler både mad til civile, der mangler nødhjælp og medicin til såret og syg, og der mangler også våben og ammunition til partisaner. De mangler alt. Set udefra, så er der ikke noget mere retfærdigt end den her kamp, som et folk fører mod et forfærdeligt regime, hvilket er jo sandt. Samtidig med, at hele oppositionens, altså hele de forskellige kræfters handlinger og performance er totalt forkert. Uanset hvor retfærdig en bestemt gruppe er i starten, uanset hvor uretfærdig en anden part i begyndelsen, så giver det ikke en absolution, en dispensation for at gøre alt. Og det er det samme i forhold til det arabiske folk. Og jeg måtte tage mine egne holdninger til overvejelse. Altså, selvfølgelig Mubarak var forfærdelig. Selvfølgelig Gaddafi er en forbryder, og Assad er en større forbryder. Men det betyder ikke, at vores oprindelige støtte til de her diktatorers modstandere skal være ubetinget. Det er endnu en bristet arabisk drøm. Endnu en forspildt chance for at gøre op med generationer af undertrykkelse. Tingene gik ikke i den retning, som vi ønskede. Hverken i Tunesien eller i Yemen. Især ikke i Egypten, ej heller ikke i Libyen, og bestemt ikke i Syrien. Det er det rene mareridt efterhånden.